Okay. Hej alle sammen. Hvor er vi? Det ser ud til, at vi er blevet låst inde. Kamera. Bare rolig. Du vil ikke løbe fra os. Ikke på mit skib. Det får vi se. Lis, har du nogle idéer? Vi kan prøve at flygte gennem ventilationen. Det er en dårlig idé. Rolig nu. Bare rolig. Scarlet! Ja. Lad os åbne låsen. Jeg skal på arbejde. Han siger, jeg ved det ikke. Nøglerne! Wow, lad os gå! Ointeen. Hej, hund. Vi har brug for nøglerne. Bid mig ikke. Nej, det er ikke en mulighed. Hvad kan vi finde på? Har du nogen idé, skelet? Skrevet ned. Jeg har lavet en flugtplan. Du skal distrahere vagterne omgående. Nå. Tak. Vil du dele dine knogler med mig? Spis nogle knogler. Hej, ven. Vi har nogle lækre knogler til dig. Vær ikke bange. Vi skal nok forkæle dig. Mens hunden ikke kan se, tager vi nøglerne. Farvel. Hej. Lad os gøre det. Giv mig nøglen. Det er meget bedre. Hej. Vent. Lad os tage vores uniformer af. Jeg vil ikke se ud som fanger. Ja! Tak. Perfekt. Hej. Hvad er der galt? Ja! Hvor er de? Alarm! Fangerne er stukket af. Nå. Alle ved det nu. Nej! Hvad var det? Stop panikken! Kom herover og slap af. Onsdag, se! Det er et kort! Hvad? Vent. Nej. Vent et minut. Lad os se. Ja, præcis som jeg troede. Laser overalt. Godt klaret, Wednesday. Du kan stole på mig. Okay. Jeg kommer igennem disse laser på ingen tid. Ja. Wednesday. Er du her allerede? Lad os studere kortet for at finde ud af, hvor udgangen er. Jeg tror, jeg er sulten. Lad os få en snack. Okay. Jeg elsker at få en snack. Fanget! Hvordan kom de igennem laseren? Vi har brug for... nej. Vi skal slukke alarmsystemet. Farvel, dog. Skål. Jeg fanger. I kan ikke slippe væk fra mig. Tror. Jeg ved, hvor jeg skal lede efter. Det ser ud til, som om vi ikke er drager! Nå, det er tid til at spise lækker grød. Det ser slet ikke appetitligt ud. Jeg misunder dig ikke. Det ser ud til, Gen er ubrugelig. Det gør ikke noget. Jeg spiser det bare sådan her. Denne appelsin er så tør og ulækker. Jeg kan ikke lide den.
denne ventilation. Der er også en kniv til at åbne den. Hvad synes du, Wednesday? Godt gået, Enid. Nej! Det ser ud til, at de allerede leder efter os. Nej! Vil jeg forsvinde i denne fjendtlige tegning? Og jeg vælger dette skab herover. Tror du, at du kan løbe væk fra mig? Du vil ikke lykkes. Jeg finder dig alligevel. Lad os se. Godhed. Så tæt på. Jeg sårede nogen. Grød. Jeg har ikke spist noget hele dagen. Den er så gammel. Den er ikke spiselig. Nå, det hører til i skraldespanden. Jeg tror, pigerne ikke er her. Jeg vil kigge et andet sted. Er hun taget afsted allerede? Jeg er helt dækket af nudler. Wednesday, er du okay? Det er tid til at komme ud herfra. Nå, jeg må indrømme det. Du har helt sikkert ret. Gå ind. Jeg følger efter. Hurtigere. Det ser ud til, at de ikke har ryddet op herinde i et stykke tid. Jeg kan slet ikke lide hoplaps. Kom nu, ryk dig! Der er en vej ud herfra, men jeg kan ikke åbne den! Vi må kravle! Lad os gå, Lindsay. Og det? Omi! Kom nu! Det er bare en sød edderkop! Vi ser dem hver dag! Jeg er ked af det, lille ven. Nå. Hvor er de? Min træning kommer til nytte. Hvad? Se! Skynd dig at komme herind. Er det et hemmeligt sted? Kæmpe håndvægte. Jeg elsker faktisk at træne. Hvad? Lad os prøve det. Ja, mine muskler. Bennett, jeg tror, du glemmer noget. Vi prøver faktisk at flygte fra fængslet. Du hjælper os ikke på den måde. Francia! Lad os komme ud herfra. Jeg tror, det er badeværelset. Skal du tisse? Vent. Lad os undslippe gennem kloakkerne. Tony's hey! Det er Tom. Gud. Hvad er så forfærdeligt? Jeg vil gøre det til jul i morgen. Good not. Okay. Ved jeg ikke. Hvor er vi gode. Jeg kan ikke. Og disse tandbørster kan være nyttige for os. Ja, stram. Jeg kan klare denne udfordring. Tid. Vind. Se. Nej. Hvor er disse piger? De er så små, men virkelig hurtige. Mit superfoto.
Nu ved du, hvem du har med at gøre. Nå, det er længe siden, jeg har løftet en håndvægt. Ja, helt sikkert. Vent et øjeblik. Nå, her er en ny vej ud af fængslet. Ventilationen, vi er på vej. Herfra. Hun går derhen. Hvad tror du laver? Ja! Hurra! Lad os løbe hurtigere, Westy. Hvad? Hvor skal du hen? Vent et øjeblik. Jeg fanger. Lad os undersøge alt. Perfekt. Kom her. Se, onsdag. Nej. Hvad? Der er en udgang til arbejde, men det er gratis. Bliv. Lad mig tænke. Ja. Perfekt plan. Fred. Vent, det er mig. Hvorfor leder du ikke efter nøglerne? Jeg er Annen. Nej, det er ikke rigtigt. Interessant. Og det. Se på denne uniform. Der er 2 sæt af den. Perfekt. Farvel. Nu er vi vagterne i dette fængsel. Han vil helt sikkert ikke genkende os. Nej. Vagten kommer her. Hvad? Jeg er så ked af det. Åbn den. Tak. Hej. Hvor gik de hen igen? Det er klart. De fandt nøglen. Jeg vil poste. Onsdag. Og det er gratis. Fedt. Lad os tage helikopteren. Jeg har aldrig været i en rigtig en før. Wow. Ja, det er fedt. Farvel. Hav en god dag. Nej, det er ikke retfærdigt. Du skal gå og bemærke det. Hej, fru Monica. Grace, hvorfor har du handsker på? Vi er i skole, ikke på gaden. Hvor er dine hænder? Du besluttede at tage kage med til kontoret. Nej, det kan du ikke. Jeg bestod ikke. Trods alt. Stop! Hvad tager du? Hvad er det? En globus. Lad os se. Det er rigtigt. Du kan ikke slippe væk fra mig. Ingen kage i klasseværelset. Gå. Undskyld. Okay, lad os se. Er der nogen andre, der tager mad med ind i klassen? Jeg kan gøre det sådan. Jeg kommer forbi hende. Hvad sker der? Grace? Hej, frøken Monica. Jeg sagde ingen kager. Gå ud herfra. Sikken en vidunderlig dag. Hvad? Nej. Dette er for meget. Jeg tillader ikke sådanne søde sager på min skole. Endelig virkede det. Jeg kan komme ind med en kage. Jeg fangede det endelig. Grace kom tilbage med en kage. Jeg lader hende ikke komme ind i klasseværelset. Fang, svarede dame. Jeg kan ikke slukke for stemmen, der flyver mod mig. Min kage! Det er helt sikkert en strike. Fantastisk kast. Grace, hvis du har en kage med, så ringer jeg helt sikkert til dine forældre. Lad mig tjekke det. Der er ikke andet end lærebøger. Forstod mig tilsyneladende 10 gange. Du kan gå til klasseværelset.
timerne starter snart. Frøken Monica. Ja, hun troede på det. Jeg kunne bære sødmænd. Jeg vil fortælle dig alt nu og vise dig. Jeg besluttede, at det ville være kedeligt og ikke nok at bære et stykke. Hej, Lily. Jeg har medbragt en kæmpe kage. Hvor gemte jeg det? Nå, min taske. Det er kagen. Jeg vil skære mig et lille stykke. Se på det. Far? Fik du virkelig kagen ind? Åh, min Gud. Ja, et par forsøg var mislykket. Men jeg lykkedes alligevel med at komme udenom læreren. Men nu har jeg denne kage. Den er cool. Jeg vil prøve den. Lily, kom nu. Hvor lækkert. Så godt. Giv den til mig. Tak. Selvfølgelig. First, here er du. Tak og... Hvor lækkert. Rosin og utroligt Det er lækkert. meget Jeg ved fedt. det. Lad os spise, før frøken Monica opdager det. M&M's bør lyse algebra op. Lad os gå til team. Stop. Du må ikke tage slik eller nogen form for mad med i klassen. Smid alt i skraldespanden. Er det slet ikke? Men der er så mange M&M's her. Jeg giver dem ikke tilbage. Grace, vær ikke stædig. Giv mig slikken. Alt ryger i skraldespanden. Vi slukkede lyset. Det er mine M&M's. Nej. Frøken Monica, du er så ond. Grace, timen starter om et øjeblik. Skynd dig. Endelig. Hvor er alle eleverne? Quentin, hvilket dejligt kostyme du God har. eftermiddag, frøken Monica. Hej. Vent. Hvorfor har du den hat på? Hvad skjuler du? Sodavand. Giv det tilbage. Det ryger helt sikkert i slikskraldespanden. Jeg vil ikke høre noget. Gå til klasseværelset nu og gør dig klar. Jeg vil være den første til at kalde dig op til tavlen. God eftermiddag, frøken Monica. Stop. Jeg vil tjekke dig for mad først. Hvor kan du gemme slik? Vis mig din taske. Okay, her har du den. Det er ikke mit. Ja, selvfølgelig. Det vil de sige på rektors kontor. Jeg konfiskerer alt slikket. Alt ryger i skraldespanden. Og du kan gå til klasseværelset. Jeg har hængt så mange skilte op, men de er ligeglade som børn. Er der nogen andre, der skal til undervisning? Der ser ikke Jeg ud har til... lavet Nogen stor, jeg kan spise alle de søde sager. Det bliver den bedste dag i mit liv. Alt det, jeg elsker så meget, er mit og her. Jeg vil drukne i chokolade. Jeg vil hellere tage hjem og prøve alt, end at gå til klasseværelset. Frøken Monica. Ja, vi kan tage slikken. Kom nu, piger, kom nu. Bare vær stille, så hun ikke vågner. Lad os gå. Jeg har så mange tyggegummier. Jeg vil dele med mine klassekammerater. Fru Monica er her. Fru Monica, må jeg gå til time? Kun efter inspektionen. Du har slik med. Indrøm det. Jeg ved, der er chokolader gemt i dine lommer. Jeg tager det hele nu. Kom nu. Ja, de faldt ned. Fantastisk. Perfekt. Nu er du ren. Du kan gå til time. Det Glimmer. er mit job. Frøken Monica vil helt sikkert tage alting. Jeg er nødt til at finde på noget. Præcis. Jeg fik en fantastisk idé. Jeg kan lave farverige Hubba Bubba negle. Det vil se realistisk ud, og frøken Monica vil helt sikkert overse det. Lad os prøve på mine negle. Perfekt. Stop. Kontroller for mad. Jeg er nødt til at tjekke alle dine lommer. Omhyggeligt. Der er ingenting. Gemmer du noget i munden? Den er tom. Lad mig undersøge dine ører omhyggeligt. Alt ser ud til at være klart. Du kan gå nu. Vent. Hvad skete der med din negle, Lily? Intet. En ny manicure. Nå, det er godt. Jeg fik for nylig en ny manicure. Kom nu, Lily. Jeg kommer lige om lidt. Skønne negle. Wow, jeg har formået at smugle et stykke tyggegummi. Grace, se min nye manicure. Wow, det er smukt. Ja, men du vil se. De er spiselige negle. Jeg kan spise dem. Hvad? Hvem er denne chef? Ja, det er rigtigt. Det er tyggegumminegle, og frøken Monica bemærkede det ikke engang. Jeg kunne sikkert gå ind i klasseværelset med slikken. Lækkert. Kan ikke tro mine øjne. Du er dårlig. Nå, jeg spiser min snak.
Hvilken sjov video. Jeg må vise Quentin den. Du overlapper. Gud, nå. Fedt. Se lige det her. Så morsomt. Frøken Monica er stadig på kontoret? Wow. Seriøst? Nej, jeg kan ikke gå forbi hende med chokoladen. Jeg er nødt til at finde på noget. En idé. Jeg vil forklæde chokoladen som en telefon. Du skal bare printe klistermærker i form af en telefon og pakke chokoladen ind i klistermærker. Ligesom det. Super. Ingen vil gætte, at der er chokolade derinde. Jeg vil ikke selv have gættet det. Hvis jeg havde vidst det, selvfølgelig. Lad os tjekke mit trick ud. Lad os gemme den rigtige telefon her. Men lad os vælge chokoladevin. Hej. Ja, mor. Det er okay. God eftermiddag, frøken Monica. Stop. Hvad har du der? Jeg taler med min mor. Okay, du kan gå. Hurra! Det virkede! Jeg kan ikke tro det. Hvor kom den lyd fra, Jamie? Du har 2 telefoner. Jeg tror, jeg bliver snydt, Jamie. Tag det, der er i din lomme. Jeg ved, det er den rigtige telefon der. Ja, 2 telefoner, og der ringer til mig på begge. Nej, jeg forstår alt. En af telefonerne er bestemt spiselig. Giv mig De det. ser ens ud. Men denne her er faktisk... Nej. Snapshot. Min tand. Okay. Hej. Kan jeg tage min telefon? Tak. Jeg glemte at spise frokost. Så. Jeg spiser i klassen. Hvad taler du om, chokolader? Det kan du ikke, Grace. Igen. Okay, kom ind. Lily, nej, du kan heller ikke få popcorn. Poggers. Quentin, skal du til studiet eller spisestuen? Bestemt ikke på kontoret. Jeg skal finde på noget. Det er rigtigt. En idé kom til mig. Jeg gemmer al min mad i teksten. Bogen. Endelig blev matematikbogen nyttig. Den passer til hele min frokost perfekt. Nå, frøken Monica vil helt sikkert ikke opdage det. Lad os tjekke det ud. Hvor klog jeg er. Jeg vil helt sikkert gå til time. Lily, giv mig brillerne. Jeg kan ikke se noget. Jeg ser helt sikkert klogere ud med briller. Jeg vil lade som om, jeg er en... Hvad tager du med dig? En matematikbog. Der er noget galt her. Det er rigtigt, Quentin. For at forstå noget, skal du vende bogen om. Du kan gå til time. Tak, frøken Monica. Jeg troede, hun bemærkede det. Hurra! Jeg bestod. Nu kan jeg spise frokost i fred. Jeg har ikke brug for briller længere. Jeg er så sulten. Frygtelig sulten. Lad os starte med nuggets. De dufter virkelig godt. Wow, Quentin. Hvordan kunne du snige McDonald's ind? Det vil jeg også. Hvor lækkert. Jeg er begejstret. Min gud, Quentin. Hvordan kan du gøre det? Du er en legende. Kom nu, guys. Flyv ind. Jeg gjorde det. Og nu kan vi alle spise lækker mad. Der er altid forsyninger af min yndlings Fanta-sodavand i mit skab. Jeg elsker det. Men hun vil ikke lade mig gå ind i klasseværelset med det. Lily. Hej. Sikke Du en er en små. pige, der stræber efter viden hver dag. Jeg er stolt af dig. Så, vær seriøs. Jeg har brug for at... Grace. Hej. Jeg er begyndt at studere kemi her, og jeg er meget interesseret. Ved du vel, hvad der sker, når jeg blander dette rør med en anden substans? Så, det ved jeg ikke endnu. Jeg håber, det er muligt at udføre et forsøg derhjemme. Det er rigtigt. Jeg kan hælde sodavand i reagensglas. Hvorfor griner du sådan? Giv det til mig. Tak. Du kan gå nu. Det er mit. Super. Nu skal jeg hælde al denne kemi op. Frigør reagensglassene. Sikke et råd. Sikke en ulækker ting. Kun rengøringsdamen opdagede ikke, hvad jeg gjorde. Hvad sker der? Frøken Monica vil ikke engang indse, at det er vanlig sodavand, ikke sandt? Jeg vil bare hælde det hele i disse rør. Fantastisk. Også forskellige smagsvarianter. Vidunderligt. God eftermiddag, frøken Monica. Hej, Grace. Er du også interesseret i kemi? Imponerende. Godt goal. Tak. Må jeg komme ind i klasseværelset? Vent, jeg skal vise dig noget. Kom med mig. Tag plads. Du vil blive chokeret, men jeg elsker også kemi, selvom jeg selv er fysiklærer. Lad os prøve at blande vores stoffer. Jeg kender et sikkert eksperiment. Vi skal tage dette rør
hældte det ind her. Nu tag denne her lige her, og en anden en. Hvorfor virker det ikke? Giv mig en anden, tak. Nej, frøken Monica, lad være. Vær sød. Ja, lad os tage denne her. Og her er vores reaktion. Hvad? Hvorfor er der ikke noget? Hvad er det? Hvorfor lugter det af sodavand? Hvad har du gjort, Grace? Jeg kan forklare. Jeg drikker bare det hele, og reaktionen vil ske med mig. Hvad? Det er ikke sundt. Ved chokoladefabrikken. Sejt, det er min drøm. Det hele er lavet af chokoladehuse, springvand og endda vægge. Se på det. Ethan, se. Jeg fandt en vej ud. Det er tid til at få os ud herfra. Kom nu, åbn døren. Vi har brug for en anden plan. Der er et mærkeligt skilt her. Se, du skal vente et ton for at komme igennem. Kom nu. Vi er stærkere sammen. Kom nu. Det virker ikke. Nej. Men vi kan spise noget. Vi bliver tykkere, og så kan vi komme igennem døren. Kom nu. Yeah. Jo mere jeg spiser, desto bedre bliver jeg. Chokoladeæg. Knus krømlerne. Det er så lækkert. Jeg kan ikke stoppe. Du har ret. M&M's er også så lækre. Ej, jeg kan ikke allerede. Det er for meget. Hvad? Okay, jeg tror, vi gør det nu. Her. Men jeg vil have noget mere. Ja, det er bare så lækkert. Ligesom i chokoladeparadis. Hvad? Jeg tror, jeg skal kaste op. Vi spiste alt her, Ethan. Nej, ikke alt. Kom nu, vågn op. Hvad? Endnu en chokolade? Jeg kan ikke rejse mig. Kom nu. Okay. En gang til. Kom nu. Stå op, Nancy. Jeg tror, vi kan komme igennem døren nu. Yay! Hurra, vi kan... Hvad? Hvad var det? Kan du lide min nye blaster? Kom ud herfra. Gå. Kom nu. Lad være. Løb væk. Ikke så. Nemlig. Jeg svarer. Nå, åben par. Ja, okay. Jeg vil få dem derhen. Vi er ikke færdige. Hvor er vi? Jeg er tilbage til mit normale jeg. Jeg er ikke tyk længere. Hvor er du? Ethan, hvad er der galt med dig? Jeg er til skålen! Jeg tror, det er tykkegummi. Okay, hvad gør jeg? Udgangsskiltet er lige der. Hvor? Jeg er ked af det. Deroppe. Hvordan skal vi klatre op? Hvor skal vi hen? Jeg ved, hvad jeg skal gøre. Vi har masser af tykkegummi her. Jeg har slet ikke lyst til at spise det, men for din skyld, Ethan, er jeg klar til at spise så meget tykkegummi, som det kræver. Lækkert. Det er så godt og så vidunderligt. Kom nu, Nancy. Du kan gøre det. Jeg føler en bølge af styrke. Men nej, det ser stadig ud, som om jeg har skyld for evigt. Nej. Giv mig et øjeblik her. Jeg håber, det er nok. Her, Ethan. Fordi du okay, kom nu. Tag den. Nancy, tak. Hvad? Jeg flyver væk. Kom nu, Ethan. Jeg vil også ud. Du gjorde det, Nancy. Hvad? Nej! Se, kan gøre det igen. Du. Kom så, her er min sko, tag det. Hvad laver du? Haha, det har han godt af. Wow, hvor er vi? Der er så mange lækre ting her. Fandt døren, men jeg kan ikke åbne den igen. Jeg tror, jeg har brug for en hund. Hvor får jeg en? Det er rigtigt. Hvad? Det er ikke en rigtig en, Ethan. Hvad laver du? Se på det lækre candyfloss.
Jeg elsker det Se, virkelig. det smelter i min mund. Okay, vi skal finde Annan. Kom nu. Hvor er den? Hvor kan den være? Ethan, stop med at spise. Vi skal tænke. Wow! Er der slik i den? Ja, fedt. Nå, vi finder alt slikket, hvis vi opløser alt sukkerstangen. Se, så mange chokoladebarer. Men vi skal blive ved med at lede. Måske finder vi en and på denne måde. Kom nu, ingenting. Endnu en Snickers. Og endnu en kinder. Kom nu, hvor er hunden? En til og en til. Her er en til. Og jeg har også blå. Vi er løbet tør for slags slik. Det må være det. Joho. Vi fandt hunden. Vi fandt den her. Er du min dyrebare lille ting? Hilsen. Lad os komme væk herfra. Han er ved at indhente os. Skynd dig. Fangede dig. Kan ikke løbe væk. Jeg er lidt træt. Kom nu. Hvem bliver den første? Min Jubi! Jeg gjorde det igen. Ingen sko, men jeg gjorde det. Vi låste døren op. Kom nu, Ethan. Farvel, Wonka. Denne dør viste sig at være fælden. Det er hele låst. Hvad skal vi gøre? Vent et øjeblik. Jeg ser dette. Chupa chups. Og det er stærkt nok til at bryde brættene. Ja, det er det. Så er vi i gang. Ethan, du er Godt, Cloud. Vil du have lort? Rammede du den? Kom nu. Et kar. Joho. Kom så, svær. Ud igennem. Fantastisk. Juhu. Frihed er næsten nær. Hvor smukt det er der. Se. Søde frihed. Hvad? Wonka. Gatsu, jeg sagde... Du kan ikke løbe væk. Nancy, hvad skal jeg gøre? Det er rigtigt. Jeg har en Chupa Chups. Haha. Ramte mig ikke. Hvad sker der? Hej, det er Ren her. Jeg er bare... Ja, rigtigt. Gør dig til chokolade. Han er faktisk lækker. Chokolade er altid lækkert. Ja, du har ret, Nancy. Vi har ham. Håndtryk, det er sjovt. Jeg vil starte med Coca-Cola. Jeg håber, du ikke vil skuffe mig. Hvad? Din usunde sodavand? Nemt. Hvad er der at lave? Tag bare din almindelige cola. Jeg vil virkelig gerne åbne den og prøve den. Jeg tror ikke, Emma vil have noget imod, hvis jeg gør det. Lækkert. Jeg elsker cola. Ja. Pokkers. Det er slut. Så bliver jeg nødt til at lave det alligevel. For at gøre dette, har jeg brug for nogle chokoladebarer i en varm gryde, så de smelter. Ja, jeg venter bare lidt. Okay nu. Hvor smertefuldt og varmt. Wow. Du skal have specielle handsker. Skat. Hold da, så du ikke brænder dig mere. Tak, bedstemor. Så nu skal denne flydende chokolade hældes i en flaske, så Emma indtil det sidste tror, at det bare er en almindelig cola. Og det er ikke alt. Nu er det tid til M&M's slik. Men hvordan åbner man dem? Unge mennesker, du behøver bare at tage dine handsker af. Det er rigtigt. Tak igen, bedstemor. Åbn slikket og hæld dem også i flasken. Det viste sig selvfølgelig at være lækkert, men slet ikke nyttigt. Cola er ikke særlig nyttigt. Blåbær og honning er en helt anden sag.
Hvis du blander dem, får du noget helt fantastisk. Du er så klistret. Wow. Det vigtigste er at røre den almindelige masse grundigt. Ligesom det, men det er ikke færdigt her. God. Nu skal du sætte flasken i køleskabet for at køle den ned. Nå, for ikke at spilde tid, vil jeg bare fortsætte med at strikke. Det er helt vrøvl. En lækker drik skal laves med helt andre ingredienser. Du skal starte med lyserød Nutella. Jeg ved, at alle elsker det. Jeg vil lave en fantastisk spiselig flaske ud af det. Nu kan jeg fylde den med hvad som helst. For eksempel flødeskum, jordbær og noget sukkerbrødkage. Nu er det eneste, der mangler at samle denne skønhed. Tada! Velbekomme. Det er for svært. Jeg har også chokoladecola, men det var meget lettere at lave. Vent, hvor er bedstemor? Nå, mens jeg ventede, fik jeg strikket en helt elegant sweater. Jeg har en cola klar der. Det er tid til at tage til min bedstemor for at prøve det. Jeg er blevet ret gammel. Jeg glemte etiketten, men jeg ordner det hurtigt. Nå, det er tid til at prøve din cola. Jeg begynder nok med den, der ligner den originale mest. Der ser ud til at være noget derinde. Jeg håber, det er noget meget lækkert. Så fedt! Det er M&M's. Meget lækker chokolade. Jeg kan godt lide det der. Så lækkert. Den eneste ting tilbage er at prøve de andre to. Måske prøver jeg næste gang en kopi i midten. Wow! Der er noget tykt indeni. Jeg håber også, det er meget lækkert. Wow! Det ligner en slags sirup. Honning med blåbær. Bedstemor ved, hvad jeg elsker. Nå, den sidste er her. Lad os prøve denne glamourøse, lyserøde cola. Det ser ud til, at der er noget meget lig en kage indeni. Jeg finder ud af det, når jeg skærer flasken op med en kniv. Og virkelig, det er en kage. Hvor lækkert det er. Kokkende Rosé vinder denne runde. Det var åbenlyst. Det er ikke for ingenting, at jeg laver mad som en professionel. Denne gang skal du lave en burger. En burger? Det er nemt. Jeg er ekspert i det her. En burger, de er skadelige. Susie lytter ikke engang. Nå, vi vil have færre konkurrenter her. Nå, du bør begynde at lave mad med koteletter. Selvfølgelig vil jeg gøre det med mine egne hænder. Med al min kærlighed fra mit barnebarn. Hvem ellers, udover bedstefar? Og jeg vil lave en karbonade i form af et hjerte. Nå, det er tid til at stege den. Jeg er tilbage snart. En varm, stor ting, en karbonade. Jeg vil endda lave boller med mine egne hænder. Derudover vil hver bolle have en anden form og en anden farve. Emma har helt sikkert ikke prøvet sådanne stegte burger andre steder. Den eneste ting, der er tilbage, er at vente på, at mine brænder får disse boller til at hæve. Hvor lækkert min frikadelle dufter. Emma vil bestemt ikke kunne modstå den. Så godt. Det dufter rigtig godt. Vent, hvad? Skal du allerede i gang med at lave mad? Pokkers. Jeg får ikke tid. Jeg er nødt til at bestille en rigtig burger fra McDonald's. Men Emma elsker dem helt sikkert. Det er godt, at maden bliver bragt derfra meget hurtigt. Og jeg vil lave min egen burger med alle disse ingredienser. Hvis jeg skal sælge den, så lad den hedde Susies Burger. Jeg tror, at Emma absolut vil blive glad.
Hvordan kan De du bliver spændte på fastfood dette. ting? En anden ting er, at burger fra kokken Emma har man bestemt ikke prøvet andre steder. De er lavet med sjæl og er meget originale. Og smuk. Se bare på det! Hvorfor skal burger være smukke? Det vigtigste her det er, at de er lækre. Og generelt er der ikke engang nok sjæl fra bedstemor med kærlighed. Jeg kender min barnebarn, så hun vil lave... Cressel, den rigtige burger. Hvor skal jeg starte? 1, 2, 3, 4, 5. Hvilken vil jeg spise? Denne her. Jeg starter med disse farverige burger. Jeg håber, de ikke kun er smukke, men også lækre. Ikke dårligt, men jeg har prøvet bedre før. Lad os gå videre til den midterste mulighed. Hvilken slags bunke er dette? Skal jeg selv samle burgeren? Nej, bedstemor, du skulle have gjort det. Her er den sidste mulighed, jeg virkelig kan lide. Jeg håber, den ikke kun er stor, men også lækker. Ja, det er som om, det er lavet af alt det, jeg elsker ved McDonald's. Dette er bestemt den lækreste burger i denne runde. Susie, tillykke, sejren er din. Ja, jeg sagde jo, at Emma altid er helt vild med McDonald's. Er du klar til en runde mere? Denne gang skal du lave pandekager. Lige tilpas. Jeg har lavet pandekager til Emma, siden hun var barn, så jeg ved, hvad hun kan lide. Selvfølgelig skal du starte med mel. For resten, mit mel er det bedste. I en dyb skål skal det blandes med æg og mælk. Fra alt dette vil vi få en god dej. At blande med hænderne er fra det sidste århundrede. I dag har du særlige apparater til dette. Du skal også lægge alle ingredienserne i en beholder. Dog. Jeg kan ikke rigtig lide mælk, men cola er en anden sag. Og hvorfor ikke tilføje alt det, som Emma elsker så meget til pandekagerne? For eksempel slik Skittles. Vi må ikke glemme Dorito chips. Og nogle skumfiduser vil ikke skade. Nu skal det hele blandes. Denne maskine burde kunne klare det. Jeg er sikker på, det bliver meget ulækkert. Her har jeg en fantastisk pandekageblanding. Den er allerede meget velsmagende. Nu skal det sprøjtes ind i en speciel sprøjte, som jeg vil bruge til at hælde det i en stegepande. Det ser ud til, at bedstemor blev ked af sig. Hej, er du med os? Virkelig? Jeg er forvirret over noget. Okay, det er tid til at begynde at stege den. Emma elsker bjørne, så hvorfor ikke lave hendes søde græskar i form af deres hænder? Wow, jeg vidste ikke, at det var muligt. Men hvorfor bekymre sig så meget? Bare hæld det hele i en stegepande. Lad os vente lidt, og så vente det. Susie? Selv hunde vil ikke spise det hele. Pandekager er en helt anden sag. De bliver specielt lækre, og jeg kombinerede dem med friske jordbær og sød banan. Og det bliver meget praktisk at spise det hele, fordi jeg vil sætte det hele på spyd. Og vi må ikke glemme chokoladesiruppen. Det vil gøre det hele endnu mere velsmagende. Nå, det er interessant selvfølgelig, men Emma vil stadig vælge bjørnene. Især hvis jeg hælder flødeskum på dem. Og med blåbær vil jeg lave dem små næser. Fred. Så godt. Og med denne chokolade. Jeg laver perfekt is. Har du alt klar nu? Hvordan er det? Ja. Hvorfor sidder mine pandekager fast? Emma, du kan prøve det. Sådan ikke. Hvad er det her? Velbekomme. Wow, så smuk. Undtagen den tredje pandekage. Hvad handler det om? Det ser ud som om, den er blevet spist et par gange før.
Hvor ulækkert. Jeg vil ikke spise den pandekage. Den stinker. Og den er også... Dræb mig. Nej, det duer ikke. Det er tid til at strejke. Sådan score. Wow. Så godt. Jeg kan lide det. Nu er det den nuttede bjørnes tur. Se bare, hvor søde de er. De er meget velsmagende. Alle alvorlige. Bedstemor, du laver virkelig de bedste pandek. Tillykke med din sejr. Jeg sagde jo, at jeg kender min datter bedre end nogen anden. Sikke en lille portion hubba-bubba. Og jeg har en gennemsnitlig portion slik. Wow! Wow! Dette er den største servering af myntegelé i verden. Så du det? Og hvad er det? Undskyld, folkens, men jeg kan ikke vente med at prøve min tykkegummi. Så fantastisk. Det er meget velsmagende, og du kan puste en boble. Fedt. Okay. Det er jo ikke noget særligt. Jeg er den næste. Okay, lad os gå. Det er jeg ikke. Må jeg være den næste, tak? Okay. Nå, jeg giver efter for dig. Tak, Jenny. Lækkert. Wow, sikke en lækker ting. Se på det. Hvor koldt det er. Lækkert. Det virker at styrke det er iset ånde. At jeg har en ny vejleder. Luk! Sejt. Og det bliver koldere. Yeah. Gad mig! Jeg er frossen fra gulvet! Jeg kan ikke bevæge mig. Hej, jeg tror, jeg overanstrengte mig. Undskyld, folkens. Tak. Disse nudler med ost er så små. Wow, Ashley var heldigere. Det er rigtigt. Og det er jeg meget glad for. Wow, kan I ikke tro mit held? Ups. Skal han spise nudler? Okay, du starter. Hvilken duft. Jeg vil spise det ordentligt med spisepinde. Vent. Hvad? Hvorfor kommer det ikke ud? Kom nu. Hvad er det? Jeg spiser det uden spisepinde. Det her er lækkert. Piger, jeg har det fint. Min gode Rossi var ikke en drøm. Jeg har fået det job. Tag det roligt. Du har stadig tid til at nyde det. Nu er det min tur. Lad os prøve. Jeg havde ikke forventet, at det ville være så lækkert. Det er fantastisk. Så godt. Hvad med ketchup? Det smager bedre på denne måde. Disse nudler har en fantastisk ostesmag. Og jeg vil ikke ødelægge det med ketchup. Hvorfor? Er det allerede væk? Okay. Hvem er den næste? Min kom så, piger. Jeg vil fortsætte med at have det sjovt med ketchup. I modsætning til Ashley er en ostevariant ikke noget for mig at tilsætte så meget ketchup til nudlerne som muligt, så det bliver lysere. Dette er et sted, jeg altid har drømt om. Forresten, jeg har ikke en simpel gaffel. Jeg har en gadget, der kan gøre det super hurtigt. Det vigtigste er at putte det i munden, og det vil hjælpe mig med dette. Jeg er... Det ser ud til, at jeg ikke har spist hele mit liv for at forlænge nydelsen nu. Det ser ud til, at Kenny er blevet skudt.
sikkert. Det er fantastisk. Hvad? Vent, jeg startede lige? Det kunne ikke være slut så hurtigt. Piger, hvor er I sjove? Jeg er ked af, at jeg blev revet med. Er det ikke din? Ja, tak. Jeg håber, du ikke har noget imod, at jeg afslutter min del. Sådan, ja. Ingen manier. Sikke en køler. Se der! Ja, den er lavet af... Det er en joke. Det her er ikke godt. Du er ude af Fandance. Og du kan næsten ikke se min frakke, fordi den er så lille. Og det er jo bedre end ingenting. Okay. Det er fedt. Jeg nyder hver bid. Ja. Hej, Ashley. Overlad det til mig. Kom nu, det her er mere... Okay, jeg antager. Vi skal have en helt mellemstor cola her. Og jeg kan gøre, hvad jeg vil. Vi er der. Lad os bare stoppe det. Og nu lad os dele det i disse strimler, og derefter i terninger. Ser du? Se på min idé, var det ikke sjovt? Okay, lad os prøve. Så fedt. Det er første gang, jeg har smagt marmelade med sådan en smag. Det er meget usædvanligt. Hej Kenny, hvad laver du her? Okay, jeg forstår det. Du har allerede spist din marmelade. Lad mig nyde den fuldt ud. Så lækkert. Mums, jeg vil spise det hele på én gang. Jeg talte allerede sekunder, indtil jeg kunne prøve min super mega cola. Sikken et lækkert måltid, det er. Ja, jeg elsker det. Nå, veninde, det er tid til at tage etiketten af dig og prøve at se, hvor sej du er indeni. Og jeg har en fantastisk idé. Lad os hælde det hele i det største glas, jeg har. Ja, det er ikke så nemt. Nå, det er fint. Nu vil jeg smelte det hele med en hårdtørrer, og det vil blive til en fantastisk drink. Ja. Det ser så appetitligt ud. Jeg kan ikke vente med at prøve. Ja. Jeg tror, det bliver endnu mere velsmagende end før. Lad os fortsætte. For at være ærlig, troede jeg, at det ville tage mindre tid, end det faktisk gør. Næsten færdig. Klar. Wow. Det er tid til at prøve, hvad jeg har. Det er så tungt. Ja, det er endnu mere velsmagende end før nu. Vi vil også prøve det. Slap af, folkens. Det virkede ikke. Wow, kom nu, Roxy. Få det en guld. Ja, det var fantastisk, drenge. Lækkert. Kom nu, Roxy. Hey, tænk ikke engang på det. Hvor ærgerligt. Dette er den mindste portion fisk, jeg nogensinde har set. Og jeg har en gennemsnitlig portion slik. Jeg elsker det bare. Jeg har det. Hurra, den største portion, og det bliver fedt. Ashley, du er den første. Godt. Lad os se, hvad der sker. Hvad synes du om mine mini-fyrværkerier? Nå, det er det. Lige ind i mit øje. Kom nu. Nå, lad os
prøve min Pop Rocks. Det ser ud til, at fyrværkeriet starter. Lad os se. Det er meget cool. Jeg kan lide det. Jeg spekulerer på, hvad der sker, hvis du putter hele posen i min mund. Nå, gør dig klar. Nej! Jeg tror, det er ude af kontrol nu. Undskyld! Ingen måde. Ikke det. Al boblen er spildt på bordet. Nej. Red jer selv igen. Lækkerier. Hvor mange? Er alle i live? Nå, se hvilket show vi gav. Kut brug for at rydde op og få styr på huset. En død fugl hører ikke hjemme her. Og heller ikke et bananskrald. Fy. En idé. Der er så mange blyanter og tuscher i min rygsæk. Jeg kan male huset. Jeg kan lide girl. Wow! Vi laver gule vægge. Og jeg laver taget rødt. Forresten, du kan lave smukke vinduesrammer ud af mine blyanter. Jeg vil vise dig alt nu. Stop! They're in bone. Oh! Wow! Og lad os få lidt mere farve ind. Jeg vil male dette gult. Og vi skal have specielle kort. Det er til græsset. Jeg kan lege på min græsplæne nu. Kom nu! Nicole har det så sjovt i sit nye hjem. Det er så fedt! Men jeg glemte fuldstændig træet. Det har brug for akut pleje. Så jeg vil vande der. Så! Hun er vild. Og hvilken duft. Hvad er bedre hos Nicoles hus? Tak. Jeg har brug for at få styr på min indretning straks. Kom nu. Jeg venter på dig. Endelig. Men vi kommer ned. Hvad vil du have? Få mit hus i orden så hurtigt som muligt. Et øjeblik. Kan du lide rosa? Nej. Faktisk kan jeg bedre lide guld. Lad mit hus skinne og glitre som mit guld. Wow. Det gør jeg ikke. Hej. Dette er guld til mit hus. Jeg er afslappet. Alt vil være klar nu. Vi skal bare smelte det guld. Ha. Her kommer brænderen. Det er utroligt. Lad os hælde det overtaget. Lad os gå. Okay. Fantastisk. Hvad synes du? Det ser ret utroligt ud for mig. Jeg har det godt. Okay, ja. Ikke dårligt. Og jeg har forstået det. Du vil have noget mere dekoration. Rigtigt. Det ser godt ud. Lad os gå. Bravo, Mike. Du gjorde det godt. Et øjeblik. Hvilken farve foretrækker du? Okay. Dit valg er uovertruffen. Men hvad med tæppet? Og træerne. Selvfølgelig. Et træ lavet af penge. Det bliver ikke Færdig. Frøken Rocks. Der går vi. Lugten gør mig vanvittig cool. Fantastisk. Okay. Her er din belønning. Er det nok? Lad mig se. Du savner det. Det ser ud til, at alt er korrekt. Mit hus er endelig færdigt.
Sikke en skønhed. Som din. Hvor smukt. Det er forbudt at gå ind på mit område. Er alt klart for dig? Nå, virkelig. Nå, ligegyldigt. Jeg har brug for at lave noget indretningsdesign. Hvor skal jeg starte? Lad mig tænke. Hvad har hun gang i? Jeg ved ikke, hej, om du lille ved. søster. Må jeg få dine ispapirer? Det er lækkert. Tak. Jeg håber, bedstemor ikke har noget imod, at jeg tager hendes spejl. Og... Ha' behagelige drømme. Perfekt. Lad os gå. Og jeg får også brug for dette vejskilt. Og tomme Coke-flasker. Nu har jeg alt, hvad jeg behøver. Først vil jeg lave et sideboard til min teddybjørn. Jeg vil bruge tomme Coca-Cola-flasker til det. Og et stopskilt. Wow. Det er utroligt. Nå, hej min bjørn. Her er dit nye hjem. Denne ildelugtende sok er ikke nyttig for mig. Men du kan lave et smukt tæppe af regnbuetøj. Lad mig vise dig, hvordan det gøres. Det er næsten som en slikkepind. Fedt! Jeg elsker det! Og det er ret blødt. Jeg er ked Isbinde vil lave af gode det. hylder på væggen, hvor jeg vil opbevare min creme og mel. Sådan der. Det ser fantastisk ud. Men denne væg er beskidt. Jeg har akut brug for at klistre mine lyse klistermærker på, for at gøre den cool. Lad os sætte dem alle op. Sådan der. Nu er dette dækket. Videre. Og dette spejl. Jeg vil hænge det på væggen. Et guldbånd. Ved du, hvad jeg laver? Det er min yndlingsfarve, girl. Se, det er som et særligt bord. Se lige der. Jeg vil tegne mig selv en krone, så alle ved, at det her er den lille prinsesses hus. Hej! Hvad er dette monster? Dash! Det er sjovt. Prinsesse? Larry? Roxy, lad mig være. Grimt. Det er tid for mig at dekorere mit nye hus. Først vil jeg købe et blødt tæppe, så jeg kan slappe behageligt af på det. Og derefter vil jeg lime disse flotte guldfarvede gardiner med en inskription, så alle ved, hvem der er den rigeste her. Fantastisk. Ja! Der har vi det! Tak. Det eneste, der mangler, er nogle hylder til mit fantastiske klædeskab. Eller min krone, selvfølgelig. Og andre tilbehør. Jeg vil dekorere væggene i mit nye hus med mindeværdige fotos af mig og prinsen og min trone. Jeg vil ikke glemme spejlet. Og der går vi. Mit perfekte værelse er næsten klar. Sidste detaljer. Nu kan jeg sætte mig ned og beundre denne skønhed. Se på denne luksuriøse makeover. Vent. Nu er det perfekt. Barl, hvem er denne skønhed i spejlet? Hun skal hurtigt fotograferes og vises til naboerne. Hallo? Jeg ser smuk ud. Alle bør vide lidt. Det er sjovt.
Roxy viser igen sin makeup. Roxy sidder fast. Aldrig. Jeg spekulerer på, hvad Cole laver på hendes ejendom. Det ser ud til, at hun drikker te. Jeg kan ikke. Jeg vil gerne. Hej. Jeg vil holde en fest. Det er helt klart, frøken. Vi har brug for store højttalere til musik. Mr. Ball til dans. Og se på lysene. Selvfølgelig har du brug for en DJ. Du lyser dansegulvet op. Godt klar. Okay. Her er dine penge. Britney. Hej, ven. Jeg er så glad for at se dig. Lad os have det sjovt til min fest. Det kan du tro. Hvad sker der? Musikken er for høj. Hej, sikkerhed. Mine naboer holder fest. Hey. Hvad er der galt? Det er dem. Deres musik er for høj. Jeg finder ud af det nu, frøken. Ikke mere støj. Jeg holder øje med dig. Gud. Vent. Jeg er ked af det, men... Hvad? Vent, jeg har noget til dig. Hvad hvis jeg betaler dig? Okay, frøken. Fortsæt. Ups. Undskyld. Jeg går. Ja! Hvad? Ja. Hvad med fyrværkeriet? SP's. Vent! Festen foregår stadig! Vi slukker ilden! Jeg er ked af det! Lad os gå! Velkommen til verden. Kiss. Det virkede! Mamma mia! Hvad skete der? Til mit nye hjem, Nicole! Nå, kan jeg blive hos dig? Tak. Selvfølgelig. Vil du have noget te? Jeg kan dele. Værsgo. En tefest.